Yes, jeg står her med Mads Justesen. Juste, lad mig lige høre, hvordan har kroppen det efter sådan en, sådan en kamp mod AGF her i mandags? Ærligt sagt. Jeg har faktisk et andet spørgsmål. Okay. Forleden dag, der blev du bedt om at skrive en autograf på et stykke papir, Ebbe. Kan du huske det? Ja. Har du nogen anelse om, hvad det skulle bruges til? Overhovedet ikke. Nej, jeg fik bare at vide, hvor det ikke det ved jeg ikke. En dreng eller hvad, der skal gøre nu. Har du været inde og kigge på din bankkonto? Nej. Yeah. Den her, vi snakker om, den er fin, det er godt. Men du har ingen idé? Overhovedet ikke, nej. Nå, men det er jo sådan, at du er på vej mod et stop, jo. Ja. Kan jeg forstå. Gamle mand. Ja, det er rigtigt, Skal jeg bruge til at stoppe, og så? Der er en idé med det i hvert fald, okay. Hvis du lige gider holde med mikrofonen. Ja. Yes. Det. Der er simpelthen... Ej. Du kan få lov til at snakke med. Der er simpelthen blevet lavet en fin Mads Justesen trøje for at ære dig. Jeg ved ikke, om det er nok for de ting, som du har gjort i klubben, men det er i hvert fald et skridt. Ej, jeg er fucking bare lidt ude, man. Nå, nummer 10. Nummer 10, ikke? Så den er til dig. Og den skal vi spille lige... Nej, det er ikke. Men den er i hvert fald til dig, og... Nu gik jeg bare lige og lagde mærke til, at ude på træningsbanen, det der er fedt ved dig, jeg har altid hadet dig som spiller, fordi du har scoret mange mål, og vi har haft nogle hårde kampe. Mm. Men så lærer man jo dig at kende, og så vil jeg bare sige, at når jeg kigger ud på træningsbanen, så er de her små detaljer, som mange ikke lægger mærke til. Men du går og hæpper på modstanderens hold og tager en plads, som måske ikke er din vante plads, det er sådan nogle små detaljer, der gør dig helt fantastisk. Og jeg har suget meget til mig, bare på et år, så kæmpe fortjent. Og jeg håber, du bliver glad for den. Enormt glad, det er kraftedeme. Det er stort. Det er mega fedt, og tak for de pæne ord. Dejligt at se, at man også er glad, Drik. Det er tegn på, det er gået godt. Det er jo mig, det der. Ja, du skal i hvert fald tillykke. Jeg tror, den kan fås i shoppen, og så er det bare om at få sådan en her, fordi det er en kæmpe legende, der står her. Det er jeg stolt af at stå på siden af. Så tillykke med det. Tak for det. Velkommen.